Morten Balling, du er tilbage i cigaræsken til afsluttet træning inden bravt i morgen i Silkeborg. Kan du ikke sætte lidt ord på, hvad det er for en kamp, vi skal spille i morgen? Ej, det bliver en fantastisk kamp. Altså en fed kulisse, vi forhåbentlig skal spille i. Det er fedt at tænke på, at vi for nogle kampe siden egentlig ikke rigtig følte, vi havde så meget tilbage at spille for i slutspillet, og nu har alt at spille for. Så det bliver en rigtig fed kamp. Hvad med resultatet, spørger de fleste nok om. Har vi en chance for at gå ud og spille lige op med BSV, tror du? Ja, det synes jeg, vi har. Altså, BSV er et rigtig, rigtig godt hold, og de har en god hjemmebane. Men jeg synes, vi har præsteret flot i sæsonen, også på udebanen, så vi har en sund tro på, at det kan lykkes, men også en stor respekt for BSV, og at det er en stor opgave, der venter. Så der er godt humør i truppen, og ja, en sund tro på tingene. Og man kan vel sige, presset, det ligger vel i Silkeborg? Jo, altså man kan sige, forud for sæsonen, tror jeg, at hvis BSV de snakker om, at de skulle møde Skanderborg om at komme i en semifinal, så tror jeg da, at de vil være tilfredse, men altså, jeg tror også, at de de frygter også kampen. Altså det kan jo tippe hver vej, og altså selvfølgelig er BSV favoritter, de er på hjemmebane, men jeg tror også, de har en sund respekt for os. Altså det bliver et drabeligt opgør, hvor det forhåbentlig bliver afgjort til sidst til grøn fordel. God kamp. Tak for det.